It's not the world that's out of order. It's me. Guess I ran along my borders just to see if a friendly face would drop by and rescue me. But I lost my faith, I lost my breath. Jeg skal have den her fede tatovering på. Den kommer fra den her. Den er også sej. Den koster 3 kroner ved svinderen. Ja. Nu vil jeg plante den på min vagina, så smut. Kan du komme i gang, moster? Ja, så kom Julie så over sin lille anfald lige før, og har så valgt placeringen af denne helt fantastiske tattoo. Og nu skal vi se lige der på padderen. Vi venter spændt alle sammen. Ja. Yeah. Og nu skal de se, hvad vi skulle have spist. Ej, Julie, prøv at se, vi ikke engang spist den her. Ej, skal de have den her. Med den fyldt med vand. These substandard motels on the la corner of 4th and Fremont. Straight appealing only cause they're just that unappealing. Any practice Catholic would cross themselves upon entering the room. Hvad er det lækker lige før? Og nu skal Og prøv, kameraet er ikke så højt. det smagte så godt. Det smagte dårligt før. Og nu smager den endnu dårligt, for nu er den fyldt med vand. Og nu spiser Julie den. Julie er lidt ulækker. Ja, men lige